Hvor skønt, når aftenstjernen venlig blinker, af Rasmus Frankenau. Hvor skønt, når aftenstjernen venlig blinker i muntert, trofast vendelag at nyde glæden, som os vinker til hvile på en møjsom dag. Hvor skønt hos vin og bagerklang at stemme i en vennesang. Til trøst i livets kummerfulde dage en kærlig Gud lod druen gro, sin kraft at dele med den svage og mismodstræl at skænke ro. Når alle for vort åsyn fly, os ranken venlig skænker ly. Hos vinen slumrer tanken om vor møje, den gør os livets udsigt skøn. Den tænder fryd i hvert et øje, hvis tårer ofte rent i løn. Den vækker hul naturens røst i hvert forsagt og såret bryst. Et bredmålt glas derfor til rankens ære, en hver til bunden tømme ud. Den evige jordens glæde være, og jubelharmoni dens bud. Så længe jord og skabning står, dens undervirkning ej forgår.